Hej, jeg hedder Cecilie Norby, og jeg har arbejdet med Underholdningsorkestret i over rigtig mange år i ved forskellige lejligheder. Og jeg beder DR's bestyrelse om simpelthen at ændre jeres beslutning om at nedlægge Danmarks Radios Underholdningsorkester. Det er en rigtig, rigtig dårlig idé. Musikalsk så holder de et meget, meget højt niveau, også på internationalt plan, og de kan kunsten og bygge bro mellem den klassiske og den rytmiske musik, som ingen andre herhjemme overhovedet. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, også i den forbindelse, at den klassiske musik skal komme ud til et bredere publikum, at den skal formidles af andre kanaler end bare de klassiske, klassiske orkestre. Så vi er rigtig, rigtig mange mennesker, der synes, det er en vanvittig beslutning, og jeg håber, at I vil tage det op til genovervejelse virkelig seriøst. Tak herfra.